Men så burde han da også komme ind, så kan jeg da godt finde ud af at svømme. Det vil jeg trække vildt. Det er ikke det, han træner så meget. Han træner mere end det andet. Ja. Så han der før op end sine mænd. Han er også vant til os. Hvor meget han har trænet. Jeg tør ikke sige, hvor godt det bliver, fordi jeg er så ikke god til at tage billeder. Men pigerne, der skal op og stå i... Så mangler vi Søren Thomsen. Ja, det er det godt. Ja, det gør det. Vi kommer ned. Ja, ikke. Ja, det må vi se. Ja, ikke? Ha' det godt. God appetit. Altså, ja. Eller har de selv været? Kan vi hilse ud? Ja, faktisk. Nej, så vi har 2 piger med i bilen. Ja, det er godt. Ja. Hej, kan I have det? Ja, hej. Det er godt, Knud. Hvad sagde den, Knud? Hej. Det er godt, Claus. Det er godt, Claus. Det er Claus. Det er Claus. Der er mange, der hedder Claus i området i øjeblikket. Så han bliver helt lange her. Det er besværligt, måske. Det kan man sgu da